Hallo og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite sammen med en episk gamer girl ved navn Billy. Hun har været med på kanalen før for lang tid siden. Nu er hun med igen. Ja, tag godt imod hende. Ja, hun carrier mig lidt i dag. Faktisk over 2 dage. Vi spillede 2 dage, og det sidste klip det er faktisk fra den første dag. Så den satte jeg bare ind til sidst, fordi det passede bedre. Men ja, en ting jeg lige skal nævne, ud at abonnere på kanalen og like videoen, det vil jeg sætte stor pris på. Det er, at Billy hun overvejer at begynde at lave YouTube. Hun havde lavet et par videoer for lang tid siden, tilbage i sæson 8, tror jeg, hun lavede en video, eller 3 eller sådan noget. Hun overvejede at gøre det igen, og ja, sådan lave nogle videoer en gang imellem. Så hvis jeg har lyst til at se noget fra hende, så abonner på hendes kanal, så skal der nok komme videoer snart. Det har hun lovet. En lille pistol. Og en hej. Oh shit. Nej, ikke allerede. Nej. Hvor skal du drille den? Men det gør jeg jo heller ikke, men det er den, der driller mig jo. Nej. Jo. Sæt. Ej, vi gør en lille pistol. Okay. Ej, gider de slappe af. Åh, så vil jeg snipe af dem og fra afstand. Kunne lige lade være. Ej, det gider jeg egentlig ikke, det her. Nej. Åh, for sådan. What? Oh my god. Ja. Så kom ham der også. Okay, ja. Ja, jeg havde 30 HP. Ej, jeg havde 35. Ja, jeg havde 30 HP tilbage. Jamen, hvor fanden skulle de der også, mand? Jeg dræber godt med en sniper. Ej. Vi tager til Lazy, gør vi. Lazy. La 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 Lazy. La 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 Lazy. La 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 Lazy. La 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 Lazy. Hvad er det? Det er la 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 knurre lasagne. Nej. Nej, nej, knurre lasagne. Knurre. Hvor nyder det? Ja, jo. Jeg synes ikke, jeg har hørt det før, hvor han synger. Epic kiste med en guld shotgun. Men det er sådan en god guld shotgun. Nej, altså den der charge ting der. Okay, ja. De får en også. 51. Ja, det var godt, vi lige delte sådan. Ja, det er meget fint. Gang! Jeg kaldte det her. Kan åbne op. Det var. Kom om. Oh. 5. Nå, fedt om, nej. Han er skaldet. Ja, der rammer altså ingenting. Skide godt. Okay, men jeg havde jo flop, og jeg spiste bare lige en flop her. Nå. P90. Danser, når vi laver han? Danser de? Jamen, når vi laver ham der, man står og svinger med armen. Er det ikke dans? Jo, de danser, han laver hvad hedder sådan nogen? Oh, nej, han laver, ham der, han laver englehop. Ja, det er det, det hedder. Ja. Cute! What? Ej, jeg ved, jeg skal kaste det. Wow! Jeg var meget liv, mand. Altså, det her skilt siger, at man ikke må køre ud over med biler. Men... Ja. Vi skal køre over og stejle ud over min bil. Ja, vi skal lige... Også... Vi skal lige... Yeah, ja, der er så... Ej, det er smukt. Det er smukt, det er smukt, det er smukt. Det er epic, så fejl. Jo. Åh, der er vel fejl. 127 i kroppen. Det er ikke dumt. Vil du bare lige... Nå, han lidt, ja, det var lidt dumt, fordi jeg ramte ikke. Det er et dårligt tidspunkt, du skal reload på, gør det? Det er meget dårligt tidspunkt. Og det er selvfølgelig ikke en AR. Se, og så stikker du af, for inden kommer de andre. Og der er selvfølgelig ikke en respawn main her. Fuck! Men hvad? Den er ikke her mere. Den er fjernet, jeg ved ikke hvorfor. Jamen så kan du nok ikke nå med mig ud ved Steamy. Hvor det er til tændelig damage. Så... Nej, det tror jeg sgu ikke, jeg når. Nå, kom der fejl derhen. Ups. Okay. Ja, men jeg kan ikke komme op og bløfte ham, så det kan være lidt meget. Okay, folk fighter bare alle steder. Ja, jeg står bare med en sniper og kigger lidt. Ej, stop. Behøver du om headshot? Third party. Woo. Jeg tror måske, det er det. What? Tag ind i min box? Lol, det er så omslutning. Jeg troede, han var på den anden side af væggen. Okay. Turn around. Is. Nej, turn is. Jeg var med. Det var jo mus med smadret. Jeg kan gøre det med at stille det.
Jeg fik 3 gode SMG'er. Kom med her. Ja, der havde jeg lige 2 SMG'er, det har du ikke set komme mig. Der sætter han sig lige på den forkerte side. Det gør han, ja. Og det er Marauders, der kommer ned, okay. It is. Nok en. Nå, okay. Fed. Jeg fejler lige Marauders. Okay. Kæft nogle tricks. Han bliver bare ved. Han havde den sgu clean. Så er det tvivl af ham. Jeg headshotter ham. Jeg skalder ham. Han er 1 HP, han er nok. Var du her først? Ja, ikke helt. Han skal først ikke race, altså bedre han. Hvem her, det her launch pad, de havde de andre hernede. Det bruger jeg lige. Eller det er jo helikopter. Hvad er launch pad? Jamen, de launchede dem her. Nå, for satan. Oh, what? What? Det var fucked. Og så blev jeg sniped, fordi jeg... Oh my god, ja. Au, oh, fuck satan, der var jeg bare tyk hoved. Nå, har du healing? Jeg har floppers, ikke noget skjold. Har du healing? Au. Åh, for søren da! Det er jeg glemt alt om det der. Au, for helvede. Jeg har... Jeg er inde i min. Åh, for søren. Skaldet den ene. Ja. Skaldet den begge. De er begge to low. Oh, nice. Du fik en. What? Du fik en B2. What? No, okay. Spread bar. Så er jeg mest ret i, at de B2 var low. Ja. Jeg sætter launchpad og håber på, at vi kommer væk med det. Nej, det tror jeg ikke, vi får nok til de endelige år også. Vi skal ret langt. Oh, fuck, jeg vil snipe nogle andre. Jeg ved ikke engang, hvorfra. Det var et andet hold. Jeg er egentlig, hvorfra. Det går, du skal have fat i min flop også. Oh, du kan snipe. Jeg ved ikke, hvor fanden bør stege fra. Ej, jeg troede, at den der stod ved siden af os. Jeg så dem engang. Ja, det var den. Ah. Okay. Men de rammer mig ret godt med en sniper. Hold da op. Jeg klæder dem bare langt ud til dig. Nu er jeg dig. Fucking trash, eller? Ja, nemlig. Bare dum. Sorry. Sorry. Men det her ikke et skin? Jo, det er noget, der minder om mig for. Okay, der ramte han sig med den. Det er selvfølgelig ikke noget skjold, det har jeg ikke tænkt over. Fedt! Jeg har startet et band. Det er den elendige band. Hallo? Ukulele band? Ja. Ukulelelele. Det er kønelelelis, hedder vi faktisk. Det er godt, vi skal arbejde lidt på navnet, måske. Ja. Rammer ham 60 på 2 skud. Med min shotgun. Skal I drikke op her, så er der ikke lige på mig. Tog vand. Han er et hug. Han er rammer 4 gange med en shotgun. Han dør ikke, tak. Jeg rammer 40, 20, 30 og 30. Og 3 af dem var headshots. Men hvor er hans? Ingen idé. Break it up. Jeg rammer ikke. Hun er bare skallet. Du carrier bare lige det, skal du gøre. Kom igen. Nej, men jeg kan skud. Nej. Ej. Jeg har ikke flere mats. Vi satser lige på, at der ikke er flere. Jeg fortjener ikke at leve. Jo, det var du. Du Jeg står lige og kigger på ham sådan 50 gange før op, der er det, for jeg kan nogle skud. Nå, ej, det er også ikke hedder. Og så prøver jeg at finde SMG frem, og så er der ikke blevet skud den, og så prøver jeg at tage en pistol frem, og så falder jeg ned og dør. Nå, ja, okay. Er det nok? Skudgun. Nej, jeg skulle ikke se ham. Jeg ser en hej. Jeg går hen og nakker hejen. Fandt ham. Godt fundet. Jeg skal bare ned først, eller hvad? Hvorfor kan det? Hej ding! Nå, men fik den. Hvor fanden? Super pick! TDX... Nej, det var en anden. Nå, okay, jeg tænkte lige... om du lige døde til super pick, det er... Så vil jeg blive lidt ked af det.
skal huske at search den, for så får man XP, hvis man... Ja, de der punch cards, der skal man søge fucking mange lag mere. Men får man bare XP af de der punch cards? Ja. Jeg forstår, ja. Hver stage får du 14.000, så det er ikke rigtig worth. Specielt ikke, fordi den sidste stage okay. Vil lag, men der skal du søge 100. Så good luck med det. Godt, man ser 100 lag mere. Men det er bare det, man skal søge dem. Det er jo en anden, hvis man kunne smadre dem. Ja, for hjælp. De fleste smadrer dem. Ja, der er en evighed, skal jeg sige. Du laver sådan en game mode, hvor alt vand, det var vandet nede i Slurpy, hvor man bare healer. Ej, er dem more raiders nu? Ja, tror jeg. Det kunne være lidt sjovt. Hvad for noget, I hørte, jeg kunne se? Det er sådan en game mode, hvor alt vandet, det er ligesom vandet nede i Slurpy. Nå, hvor er jo fucking healing hele tiden. Jamen, det er det. Så hvis det bare skal sådan en limited time game mode, så kunne det være meget sjovt for. Så hun kom til at skade lidt meget. Åh, oh, shit. Ej, nej, kønne! Ja, det der får jeg ikke dig med. Hvorfor skulle han lige tagge mig for noget? Ja, det ved jeg heller ikke. Det er også træls. Der får jeg ikke lige dig op. Det er træls. Det er jeg ikke havde. De så ikke, det var mig, vel? Ej. What the fuck? Jamen, selvfølgelig var det ikke det. Jeg er en ninja. Ninja. Gamer. Meget. En low gamer. Skyld ham bare lige i foden. Pisse mig. Først ham også lige. Nu bliver jeg mobbet af dem der igen. Åh, oh, han er i mig liv. Nope. Mats. Ja, det kan godt være, jeg skal have den der også. Mm, der var ikke en mask. Nej, det var det faktisk ikke. Det er en scrappy situation, som også jeg vil kalde det. Funny. Very funny. Det der er to. Og de vil gerne vende, tror jeg. Virker sådan. Det var ikke Mats. Skød, nej. Der var en... Nå. Der var en neden, der du var først, hvis det var. Ja. Yeah. Rundt i vandet. Oh. Ja, de tog på dig. Oh. Ja, der havde ikke lige så mange match til, at jeg skulle fight. Ej, det, for se, og det er hver eneste game, der er sådan noget der. Det er vanvittigt. Ja. Åh, oh, der er ikke nogen match. Han er fjort. Han er død. Gangbang! Ja, det er lidt. Hov. Jo, han er der. Han. Jeg tror, han går for reboot. Jeg bruger selv. Okay. Hov, det var mig! Hov. Der er skud, de skulle lige på mig i stedet for. Jeg troede, det var en RPG mod dem. Nej, jeg sniper ham, der prøvede reboot. Ja, men... Lille shotgun. Ja, vi tager den der med. Nej, det var en hånd. Nå, ups. Hva? Det var en hunting rifle. Ej, det er jo... Du tog en shotgun, eller hvad? Ja, så skal jeg lige tilbage efter min anden shotgun, sådan der. Jeg havde to hunting rifles. What? Jamen, den lille, den ligner lidt. Ja, også det, men den ligner lidt. Hvad med en lang shotgun? Jamen, det er den der charge shotgun også. Masser af liv. First. Jeg skal ikke bygge det. Jeg er en over i læse, men... Ja, don't do it. Det er pisse meget, det der. Ja. I am going! Go! Oh, okay. Der kommer både mere, okay. Oh, hvad er det, de laver? De er faktisk tæt på rammen. Ja, det er imponerende. Parkeret? Der er folk. Nej, var det ikke mod... Det var nope. De der... Nej. Nej, der er folk. Okay. En bjerglama, ja. Okay, nu stikker vi den. Hvor? Og så sæt dig om bag den. Ja. Harvest stone. Fuck mig. Det er sådan, at det er pisse rammer træls. Ja. Ikke rammer. Fuck. Hop for fan! Igen! Whee! Nej! Jeg
Don't do that. Det er pissefarligt. Nej. Nå, han fighter måske. Eller det... Nej, det er kun... Nej, han er herude foran. Jeg var lige ved at dø til det med Rauders, det. Han er ovenpå. Han har ramt 2x31 skjold. Han er ovenpå Jules nu. Han bygger sig ind. Smeder sig ind. Okay. Jeg tager noget... Han minier. Det gør jeg også. Og han lå... Han er kridhvid. Så er det måske overkill det der, men altså... Ja, det var måske lidt ekstra at gøre det der, men ja ja. Ja. Men markeren er han stadigvæk, eller? Ja, han er locket. Nå. Et eller andet sted. Jamen, han er ramt en RPG. Han glemte at bygge en væg. Ja. Det er træls. Unlucky. Locket en. Jeg kunne virkelig godt bruge den blå åbne, den her væg her. That works. Jeg er bare ikke med i line her. Det kan ikke lide. Den skal jeg have, den der. Se, nu er du også fly, du er også bare lej. Ja, ja, jeg ved ikke, hvad jeg tænker. Jeg glemmer... Man kan bare ikke... Ej, man glemmer det. Man kan bygge. Ja. Skal jeg prøve at lande i huset? Jeg lander på den her XP coin, fordi... Den... Du er træt af at kigge på den. Ja, det er. Kan man gå på møllen? Det kan man. Du er heldig. Hov, hej man. Hej med dig. Altså, nu har du jo liv. Så... Men der har jeg fandme mange. Ja, de fighter også lidt med hinanden. Åh. Oh. Den, ja. Ja, ja, ja. Godt no-scope ellers, synes jeg. Tak. Ja, du er flot. Imponerende, hun tager en fight uden shotgun. Har de kun A af begge to? What the fuck? Yeah. Hvorfor fighter de altså? Ja, det ved jeg ikke, hvorfor de pusher så meget. Nå. What the fuck? Han charger. Ja, han er bare laser. De begge to. Nej, han er stadigvæk sjovt, ham der. Okay. Bare til en ja, det er jeg godt. Han er ikke snart død! Ja, det er han nu. What? Ja, han er lige skidt. Dom, gør fuck, jeg mister bare meget. Må jeg lige få nogle minis igen? Ja. Jeg tror lige, du efter os. Nu flyver vi lige ind i ham her. Det bliver han glad for. Han er hvid. Han er bare... okay. Han bliver rigtig glad for det, tror jeg. Der er stadigvæk en dernede. Au! Ja. Landede fandme lige en helikopter i hovedet på mig. Undskyld. Det er sådan en grappler. Oh! Nice. Vi er en 240, hun lige gik op i der. Det er dig, jeg skal lige for jer. Det er du vel. Hun lød. men godt, du lige spiser for mig. I like it. Hvad var det, du sagde miau? Det var min kat. Og den her kat er skin på, eller? Nej, det var min kat ude foran min kat. Nå, jeg tænkte, du var sådan en skin. Okay. Okay, jeg var også lidt forvirret. Okay. Hvor er der egentlig for mig? Hun er en no-scope, det lyder heller. Hun er cracked, ja. Der var en storm. Launchpad. Okay, vi er inde. Gud, jeg går. Nice. De er hentet, når Ravler sagde, at de kaster stings på mig. Det kan jeg ikke lide. Nej, det er pisse træt. 100. Han er hvid. Ramt 75. Han ikke hedder 75. Jeg er lige jump på team. Han er skaldet ham her også. Han fuldstændig smadrer med den der. Han skyder bare i blinden. Okay, de er begge to low, så. Nice. Han har nakket mig, han har 10 OB. Lol. Han har jogget. Jeg havde han. Men han er lige der. Han gider ikke lege med. Ja, der er en mere end ham også. Ej. Den har du, den her. Ja. Der var jeg glemt lige sætte. Det er fint. Epic Gamer Girl. Nej, B. Yeah, det er. Ej, det gik ikke helt som på bandet. Kæmpe clutch. Kæmpe carry. Jeg fik hvad? 4 kills? 5 kills? Jeg fik 5 kills. Du fik 12. Fucking bills, der sidste. Jeg var bare lidt over det hele. panik! Jeg ryster helt. Og den gang så, at de så skrede 29, og så tænkte jeg, nej. Jeg var bare sådan, nej. This is it. oh no.